Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der filmer jeg altså lige på mit vloggenkamera i stedet for mit store kamera, fordi at der simpelthen ikke var mere strøm på det andet. Og jeg bliver lidt nødt til at filme nu, fordi ellers så kommer der en video til alt for sent, og jeg har lige gjort mig klar til at filme. Og så er det bare mega nederen at finde ud af, at der ikke er noget strøm på kameraet. Så derfor så tænker jeg, at det er okay, at jeg filmer på mit vloggenkamera. Jeg håber også, at I synes, at kvaliteten og sådan noget er god nok. Så jeg håber, at I kan bære over med det, og se min næste video, hvis ikke det bliver en vlog selvfølgelig, så kommer jeg til at filme på mit andet kamera. Men når det så er sagt, så vil jeg i dag lave en Q&A. Jeg beder jer om på min Instagram, som I by the way lige kan gå ind og følge, hvis I kan gøre det i forvejen. Men derinde der beder jeg om at stille nogle personlige spørgsmål til en Q&A. Så jeg håber sådan, at spørgsmålene den her gang bliver sådan lidt mere sådan omkring mig og sådan noget, i stedet for bare hvad min livret er og sådan. Fordi det er jo egentlig ikke særlig interessant at vide sådan min yndlingsfarve og sådan noget. Eller det ved jeg ikke, om I synes er interessant. Jeg synes bare ikke, det er sådan interessant at vide noget om. Så i hvert fald så har jeg bedt jer om at stille nogle lidt mere sådan spændende spørgsmål. Og det har I i hvert fald også gjort. Jeg er sådan virkelig overrasket over alle de gode spørgsmål, I har stillet. Så tusind tak til alle jer, der har stillet spørgsmål. Det er jeg virkelig glad for, fordi ellers ville jeg ikke kunne lave den her video. Okay, så vi starter hårdt ud med, at der er en her, der spørger, hvordan jeg synes, det er at gå på gymnasiet. Fordi jeg synes egentlig ikke, at det er sådan det sjoveste. Jeg er ikke sådan type, der er så vild med at gå i skole og sådan, så derfor så synes jeg ikke, at det er det fedeste. Jeg gad egentlig bare godt lave noget mere sådan, ja, nu siger jeg relevant i går, men det er jo også relevant at gå i skole, 100%. Men altså, jeg synes i hvert fald, at nogle af de timer, vi har, de er ligegyldige. Det er de måske ikke, men jeg forestiller mig bare, at jeg kunne bruge tiden meget bedre på for eksempel at filme en video til jer eller sådan noget. Så nogle gange så kan jeg godt føle, at jeg spilder min tid lidt, hvor jeg kunne lave andre ting til jer og sådan noget. Men altså, jeg prøver bare at komme igennem det, og det skal jeg nok også. Jeg får hu på her til sommer. Og hvis du vil vide mere om sådan min uddannelse og sådan noget, så skal jeg nok linke en video her på hjørnet. Der har jeg nemlig lavet alt omkring det. Endnu et skolerelateret spørgsmål, så er der en her, der spørger, var du god i skolen, og fik du gode karakterer i 9. klasse? Og altså ja, jeg er god i skolen. Alle de der naturvidenskabelige fag, det er måske ikke min stærkeste side. Jeg er mere over i det sproglige, ved dansk og engelsk og sådan. Og jeg er i 9. klasse, jeg ved ikke engang, hvad mit snit lå på. Så det kan jeg desværre ikke fortælle jer. Men altså, jeg fik sådan rimelig gode karakterer igennem det hele, bortset lige fra engelsk. Nu sidder jeg her og siger, at jeg er god til engelsk, men det var seriøst en bummer, at jeg lavede i 9. klasse. Jeg skulle op i mundtlig engelsk, det tror jeg, man skal alle sammen egentlig. Men jeg valgte simpelthen ikke at læse op til det, fordi jeg synes ikke, jeg havde tid til det, og der var bare så mange ting og sådan noget. Så jeg fik 0-2, men det kom jeg så godt igen her på mit gymnasie, fordi der var også op i mundtlig engelsk, hvor jeg fik 10. Så det tænker jeg, at det må sige lidt om, at jeg godt kan finde ud af engelsk. Min skriftlige engelsk karakter var også god i 9. klasse, så det var altså simpelthen bare fordi, at jeg havde været dum og ikke at øve mig. Okay, I er godt nok interesseret i sådan noget skole noget her, fordi der er også en her, der spørger, hvad jeg skal efter mit gymnasie, og det her spørgsmål bliver seriøst stillet dagligt. I hvert fald hen over de seneste par uger, der har jeg virkelig fået det spørgsmål hver dag, mindst en gang om dagen. Og jeg hader virkelig at svare på det spørgsmål, fordi mit svar det er, det ved jeg ikke. Jeg har jo selvfølgelig nogle idéer og nogle ting, jeg gerne vil. Som I måske ved, så vil jeg gerne være selvstændig, starte en egen virksomhed og sådan noget. Men det er jo ikke bare sådan noget, man gør lige fra den ene dag til den anden. Og jeg skal måske også have noget mere erfaring og et større netværk og sådan noget. Men altså, det korte svar, det er simpelthen bare, at det ved jeg ikke. Dermed ikke sagt, at jeg ikke sådan vil lave noget, at jeg bare vil ligge herhjemme og se serie hele dagen, fordi det er slet ikke typen til. Eller jo, jeg kan sagtens ligge en hel dag og se serier og YouTube og sådan noget, men jeg ville simpelthen ikke kunne gøre det i et helt år, eller hvor lang tid det nu er. Jeg vil mega gerne ud og lave noget, og jeg elsker sådan at have travlt uden at blive stresset. Men jeg kan virkelig godt lide at have sådan mange ting på dagsordenen og have meget at se til. Så det er ikke fordi, jeg overhovedet ikke vil lave noget og bare være en dovenskid og skide på det hele, vel, men jeg vil også bare gerne lave noget, som jeg godt kan lide, og som jeg virkelig brænder for. Næste spørgsmål er noget om noget alkohol, fordi der er nemlig en her, der hedder Isabella, der spørger, hvor gammel var du, da du begyndte at drikke? Og da jeg sådan var mindre, der smagte jeg sådan altid hos mine forældre, sådan når vi havde gæster og sådan noget. Og så var det så i 8. klasse, nytår i 8. klasse, der holdt Simon nytårsfest. Og jeg tror, det var sådan lidt forskelligt, hvor meget vi måtte tage med hver især. Jeg måtte i hvert fald tage 2 genstande med, og det måtte min veninde også, fordi vores forældre har snakket sammen. Det er i hvert fald sådan, så vidt jeg husker det. Men jeg synes ikke rigtigt, der var nogen fester efterfølgende. Så det begyndte sådan for real i 9. klasse. Da vi startede i 9. der var vi i hvert fald sådan en gruppe på min årgang. Jeg synes simpelthen, vi drak hver eneste weekend. Jeg ved ikke, hvor gammel jeg var der. Det var sådan i starten af 9. klasse. Jeg tror, jeg var, har været 15. Nej, hvor gammel har jeg været? Har jeg været 15? Har jeg været 14?
Hvorfor kan jeg ikke regne det ud? Men det var i hvert fald sådan i 9. klasse, da det for real gik i gang, og jeg begyndte at drikke. Jeg har også fået et spørgsmål, hvor du står, får du penge for at lave YouTube? Og ja, det gør jeg. Jeg får penge for de reklamer, I ser på mine videoer, og så er der også noget som samarbejder. Så ja, det får jeg. Det er ikke sådan vanvittigt meget overhovedet. I skal ikke tro, at man bare sådan kan starte med at lave YouTube, og så tjener man kassen. Det er overhovedet ikke sådan, det fungerer. Men for at besvare spørgsmålet, så ja, jeg får penge for det. Der er en, der spørger, hvornår jeg regner med at flytte hjemmefra. Og det er jo sådan lidt svært at svare på, fordi jeg kan ikke rigtig se ud i fremtiden. Men jeg tænker da i hvert fald sådan, når Simon han er færdig med 3. G. Han går i 1. G lige nu, så det er om 2 år eller sådan noget. Og på det tidspunkt, der er jeg 20 år, så jeg tænker, at det må være sådan deromkring. Og jeg synes egentlig også, at det er sådan en meget passende alder at skulle flytte hjemmefra på. Nu må vi se, jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget til at flytte hjemmefra. Hver eneste gang, jeg laver en Q&A, så får jeg simpelthen det her spørgsmål flere gange. Og det er, hvor lang tid Simon og jeg har været sammen. Så nu besvarer jeg lige hurtigt og kort for at få det ud af verden. Men vi har været sammen i 3 år og 2 måneder, må det være. Jeg er også blevet spurgt, hvor jeg finder inspiration til min stil. Og det gør jeg primært på Instagram. Jeg følger en masse sådan bloggere og Instagrammers og sådan noget. Så det må nok være sådan på Instagram. Nu bliver jeg spurgt om et spørgsmål omkring, hvilke egenskaber elsker du mest ved dig selv? Sådan personlighedsmæssigt, og hvilke ting vil du ønske, du eventuelt kunne blive bedre til. Jeg er så dårlig til at huske alle de der sådan ord, man kan beskrive folk med. Jeg kan lige starte med at fortælle, hvad jeg ville ønske, jeg var bedre til. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg er en lille smule sådan temperamentsfyldt. Så altså, jeg har et lille temperament. Det er ikke sådan, at jeg er voldig eller noget som helst, men jeg tror, jeg har lidt op ved at blive sådan lidt sur i det. Og jeg vil virkelig ikke være sur. Det er så irriterende. Jeg vil gerne være positiv og glad. Fordi hvis sådan andre folk er positivt glade, så smitter det af på en. Og det smitter endnu mere af, hvis man er negativ og sur. Så jeg prøver i hvert fald at sådan arbejde med ikke at blive sur over alt muligt. Fordi typisk så er det bare ligegyldige ting, som egentlig ikke er det værd at bruge energien på. Og jeg tror sådan, min yndlingsting med min personlighed, det er, at jeg sådan... Jeg tror ikke, man siger stedig, fordi det er jeg i hvert fald også. Men sådan den positive kind of stedig, altså sådan at... Jeg er meget sådan, ja, I ved, hvis jeg virkelig sætter mig for noget, så gør jeg det også. Der er et eller andet ord for det. Hvis der er et eller andet, jeg godt vil, så går jeg virkelig også efter det og brænder virkelig for det. Og det tror jeg er en meget god egenskab at have, at man ikke bare sådan giver op og sådan, nå, det kunne jeg ikke finde ud af-agtigt. Lige i forhold til min personlighed, så er der også en her, der spørger, om jeg er en dårlig taber, og ja, det er jeg simpelthen. Ej, altså, okay, jeg ved ikke, om jeg er sådan en dårlig taber, vel, men I ved... Hvis man spiller et eller andet spil, så bliver jeg da irriteret, hvis det er, at jeg kan se, at jeg er på vej mod at tabe. Men altså, jeg vil ikke selv sige, at jeg sådan bliver sur på folk, hvis de vinder og sådan noget. Det er da selvfølgelig nederen, fordi jeg er konkurrencemenneske. Det er jeg virkelig. Det hænger måske også sammen med, at sådan, I ved, hvis jeg vil noget, så går jeg virkelig også efter det. Det er måske også noget, jeg sådan skal blive bedre til. Jeg synes også, jeg er bedre til det. Det vil jeg gerne sige. Men altså, jeg er jo godt klar over, hvad det er for nogle egenskaber, jeg har, og hvad der er godt, og hvad der er skidt. Og det synes jeg, der er sådan af den rigtige vej til at kunne gøre noget ved det, hvis det sådan bliver too much. Så nu ved I lidt mere om mig og min personlighed. Så nu rykker vi videre til noget mere flyttespørgsmål. Fordi der er nemlig en her, der spørger, om Simon og jeg, vi skal flytte sammen, når vi flytter hjemmefra. Og som sagt, så går jeg jo lidt ud fra, at vi sådan skal flytte hjemmefra, når han bliver færdig med gymnasiet. Jeg tænker egentlig bare, det ligger ret naturligt, at når vi har været sammen så længe, så kan vi lige så godt flytte sammen. Når man er to, så bliver det hele også bare billigere og nemmere og sådan noget. Men selvfølgelig, hvis vi ikke er sammen til den tid, så skal vi højst sandsynligt ikke flytte sammen. Videre til et lidt mere personligt spørgsmål, hvor der er en her, der spørger, om jeg synes, at skolen var hårdt socialt. Og jeg går lidt ud fra, hun mener folkeskolen. I hvert fald så er jeg en meget sådan social person. Har altid snakket godt med alle pigerne fra min klasse. Også selvom vi var delt lidt ind til sidst i nogle klikker. Men jeg snakkede sådan rimelig godt med stort set alle. Dog hørte jeg sådan mere til min egen gruppe, og så havde jeg nogle rigtig gode veninder i de andre grupper, hvis det giver mening. Men så i slutningen af 9. så skete der en masse drama og sådan noget. Så der synes jeg, at det var lidt hårdt, fordi jeg stod meget alene. Men heldigvis så er det godt igen, og det er jeg virkelig glad for, fordi det tog også rigtig hårdt på mig, vil jeg sige. Det er altid hårdt at miste veninder, synes jeg. Så I må vide, at hvis jeg også har prøvet det at stå i samme situation eller sådan, så ved jeg godt, hvordan det er. Jeg ved godt, hvordan jeg har det, og hvordan I føler og sådan noget. Det er ikke lige noget, jeg vil sådan komme dybere ind på her i den her video. Fordi jeg synes også, der er forskel på sådan personlige og private ting. Men nu ved I i hvert fald en lille smule mere, kan jeg sige. Næste spørgsmål er, om jeg føler, at jeg svigter mig selv, eller om jeg føler mig mere tyk, når jeg tager et stykke slik eller noget usundt.
Og nej, det føler jeg ikke. Jeg vil gerne leve sundt, men jeg vil også gerne leve livet. Jeg hader virkelig at skulle begrænse mig selv. Jeg vil gerne kunne tage et stykke kage. Jeg vil gerne kunne spise slik om fredagen og sådan noget. Og så kunne leve forholdsvis sundt alle andre dage. Jeg tror virkelig på, at man skal finde en balance mellem det hele. Jeg har også lavet en hel video omkring alt det her, så den kan jeg også lige linke til herop, så I kan hoppe ind og se den. Videre til endnu et spørgsmål omkring Simon og jeg. Der er nemlig en, der spørger, hvordan og hvornår vi fandt sammen. Og det er sådan, jeg tror, jeg har fortalt jer det her før, men hvis ikke I ved det i hvert fald, så gik Simon og jeg i folkeskole sammen. Vi gik i parallelklasse, så det var sådan set derfra, at vi ligesom lærte hinanden at kende. Vi snakkede dog først sådan sammen i, var det 7. klasse, vi begyndte, men indtil da, der levede vi bare i vores egen lille verden. Og dagen vi blev kærester på, det var den 30. december 2014. Næste spørgsmål er, hvad min allerførste YouTube-video var. Min allerførste YouTube-video, det var en musikvideo. Jeg er rimelig sikker på, at det var til Søs Bjerre-sangen. Det var til Søs Bjerre-sangen Kejle, og det lavede jeg sammen med min veninde. Derfor får jeg den heller aldrig nogensinde se. Jeg tror heller aldrig, jeg havde vist den, hvis det var bare mig. Men det er virkelig noget af det mest kiksede, og noget af det sjoveste, jeg længe har lavet. Så det var min allerførste YouTube-video, og derefter så lavede vi endnu en musikvideo. Men altså, jeg kan ikke huske, hvad min sådan første rigtige, nu er YouTuber, YouTube-video var. Et lidt mere dybt spørgsmål, hvordan håndterer du bekymringer og dårlige tanker? Og jeg er en type, der tænker ekstremt meget. Jeg tror, man kalder det for overtænkning. Så den måde, jeg sådan ligesom håndterer det på, jeg ved ikke, hvordan man skal lade være med at overtænke. Men jeg synes, at det er meget rart at snakke med nogen om det, sådan at få det hele ud. Altså, det kan være, hvis du virkelig ikke har lyst til at fortælle det til nogen, så snak med din hund om det, eller I don't know. Men bare det der med, at man sådan ligesom siger det højt og får det ud af kroppen, det synes jeg er virkelig, virkelig rart. Og ellers så hører jeg rigtig meget musik. Og det er selvfølgelig sådan noget depressing music. Det er også bare sådan generelt mit yndlingsmusik. Jeg elsker Ed Sheeran og sådan noget. Men det er egentlig bare fordi, jeg synes, det lyder godt. Og så synes jeg også, at man sådan, I ved, nogle sange, der kan man bare relatere til det. Og det kan jeg virkelig godt lide, sådan, fordi så føler man lidt, at der er nogen, der ved, hvordan man har det, og har det på samme måde. Så næste spørgsmål, er det nemt for dig og Simon at være kærester, når I går til fest? Og Simon og jeg, vi blev sådan set kærester, inden at alle de her fester og druk og alkohol begyndte at starte. Og Simon og jeg går også sådan, de fleste fester, vi har været til, det har været sammen. Fordi vi har rigtig, rigtig mange fælles venner, i og med, at vi bor i den samme by, og vi gik sådan på samme årgang. Men ellers så har vi selvfølgelig også sådan vores egne venner, hvis man kan sige det sådan. Men altså, det er overhovedet ikke svært at være til fest sammen, synes jeg. Okay, så kameraet gik lige ud, fordi der ikke var mere plads på kortet. Men vi fortsætter egentlig bare, hvor vi slap. Næste spørgsmål. Hvordan ser du dig selv, altså udseendsmæssigt? Har du nogensinde haft en periode, hvor du ikke var glad for dig selv? I ved måske nok, at jeg har haft akne, og hele den periode, der synes jeg egentlig ikke, at det var særlig kønt. Det ødelagde selvfølgelig sådan rigtig meget mit udseende, følte jeg. Fordi det er jo bare ansigtet, at man kigger på, og når man har bumset sådan på hele det her stykagtigt, så er det lidt svært at undgå at se. Så altså, på det tidspunkt, der var jeg ikke sådan så glad for det. Og nu, der vil jeg sige, altså jeg har dage, hvor jeg bare synes, jeg ser hærgrim ud. Men andre gange, så har jeg også dage, hvor jeg synes, at jeg ser pæn ud. Jeg synes virkelig, at jeg er kommet rigtig langt ved at sådan kunne se mig i spejlet og sige, wow, du ser godt ud. Jeg har også blevet spurgt her, om mine forældre er skilt, og nej, det er de ikke heldigvis. Det har altså været sådan en af de ting, jeg var allermest bange for, det var, at mine forældre ville blive skilt. Okay, endnu et spørgsmål omkring druk, så er der en her, der spørger, hvornår synes du, at man har en passende alder til at begynde at feste og drikke? Og den tænkte jeg egentlig også var meget sådan god lige at tage op, fordi nu kan jeg jo så se, at mange 8. klasser begynder at drikke og sådan noget. Helt ærligt, så føler jeg mig også stor og voksen og sådan noget, da jeg gik i 8. klasse. Men når jeg kigger på 8. klasser nu, altså ikke for at tale ned omkring nogen som helst eller sådan noget, men man er jo for fanden stadigvæk et barn. Altså, jeg tror bare, at verden går så hurtigt i dag, så jeg kan næsten ikke engang selv følge med, mand. Altså, jeg kan 100% godt forstå, at man gerne vil sådan begynde at drikke og udforske det og sådan noget. For det er da også mega spændende. Så altså, jeg synes, sådan der i 9. klasse, da jeg startede, der synes jeg egentlig, det var meget passende. Fordi der skal man jo også, eller man skal ikke drikke til sin afslutning, vel. Men der ser jeg da sådan typisk, at folk holder en fest og sådan noget. Og der var også nogle fra min klasse, de startede sådan med at drikke i slutningen af 9. Og det synes jeg også er helt fint. Det er egentlig bare, hvad man føler sig tilpas med. Og man skal altså bestemt heller ikke drikke, bare fordi de andre gør det. Og så for lige at lyde ekstra moragtigt, så tal virkelig med jeres forældre
forældre om det. Jeg tror virkelig ikke, der er noget værre, end hvis ens forældre finder ud af, at man har drukket, og man egentlig ikke måtte. Mine forældre har altid, eller det er måske mere min far, der var det, men de har i hvert fald været rigtig loose med det. Altså, jeg er et meget selvstændigt menneske og tager ansvar for mine egne handlinger og sådan noget. Overhovedet ikke, fordi mine forældre ikke vil tage ansvar for mig og sådan noget, men jeg kan bare godt lide at stå for egen ben. Så i hvert fald snak med jeres forældre om det, hvis det er noget, I kunne have lyst til. Og så skal jeres forældre selvfølgelig også bare sådan prøve at være åbne. Fordi hvis der er nogle forældre, der ser med derude, ikke om, så kan jeg fortælle, at hvis man får at vide, der er noget, man ikke må, så er det seriøst bare det, man har allermest lyst til at gøre og bryde de regler. I hvert fald så snak med jeres forældre om det og aftale noget passende. Det er det bedste råd herfra i hvert fald. Der er en her, der spørger, hvad mit yndlingssmykke er, og der må jeg nok sige, at det er mit loftag her. Jeg tror godt, at I kender det. Det er det her fra Jane Køni. Det er sådan set ved at være 3 år siden, jeg har fået det, og der står selvfølgelig et L og et S for Simon og jeg. Det er i hvert fald virkelig symbolisk for mig, og jeg er mega glad for det. Også fordi, at jeg fik kæden og ældet af mine forældre, og så fik jeg så æsset af Simon. Så det er sådan både mine forældre og Simon, der er i den her halskæde. Sidste spørgsmål lyder på, om hvis jeg skulle konfirmeres i dag, ville du så have den samme kjole på, som du havde dengang jeg blev konfirmeret? Og nej, det havde jeg nok ikke valgt, selvom min kjole var rigtig fin og enkel. Men hvis jeg kunne vælge i dag, så havde jeg taget en med lange ærmer, sådan lange blonde ærmer, tænker jeg. Det synes jeg i hvert fald ser mega flot ud, men det må nok blive til mit bryllup, så. Men det var sådan set alt for den her video. Jeg er virkelig glad for, at I har set med. Husk selvfølgelig at følge mig ind på min Instagram, hvis I har lyst. Og I kan også abonnere her på min kanal, hvis I ikke gør det i forvejen. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!